Der må hunden dit. Prøv at jeg åbnede døren. Og er de dumme? Eller ikke dumme? Fjollo. Nej, Bisse, du kan ikke åbne døren. Det kan du heller ikke, Freja. Okay. Skabusk. Der. Så kan vi lige få ham med ud. Hvad? Okay, jeg kan ikke se en flyvende rut, fordi det er så lyst og skygge perfekt. Hunit. Nej, I får ikke lov. Den har ikke Colin at lege med. Zoom. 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 Okay. Okay. Stop med at lave underlige lyde. Nej, de går tilbage ind i solen. Solen. Eller det gør den anden hund ikke. Den vil have en bold. Skal jeg kaste en bold? Hvad? Han forstår ikke, at det ikke er dem, han skal bruge bolden til. Okay, jeg prøver at finde den anden hund, så super teleportering, pro teleportere. Okay, sådan. Der er bolden, og der er hunden. Og jeg ved ikke hvorfor, men den der hund har bare fulgt efter mig hele tiden. Han er ligesom Tails. Og Sonic 2, han bliver ved med at følge efter en. Okay, super teleporterings prut. Bada! Okay, lige meget super teleporterings prut. Den der. 2 af dem vandrer. Okay, den laver lort eller pisse, okay. Det var ulækkert, okay. Og så Bella. Den
for den anden episode. Men I spørger nok, hvem i nok en pokker af den her hvide hund. Ja, den hedder Freja. Det er alt, hvad jeg kan sige. Og Bisse er løbet væk. Bisse var en hvid hund for den anden episode. Eller for den første. What? Okay. Det her har gået i 5 minutter, og det tror jeg er lidt for lang tid. Så, okay.